spiller den Charlie. Jeg skal lige skrive den færdig først. Yes. No. Oh yes. Så er vi ready. Shit. Jeg kan simpelthen ikke få det her lort til at funke. Ej, det gider jeg ikke. Så tror jeg sgu, jeg har fundet den der ordentligt. Så. Hvad skal jeg først spørge mig om? Jeg siger sgu bare på dansk. Det er mega lige meget. Det er lige meget. Shit. Okay. Let's go. Charlie, kan jeg jonglere 10 i fodbold? Og skal vi se, den gør noget? Fuck, ryggen sig. Fuck, shit, fuck! Jeg skal lige spørge den en gang til, for det tror jeg fandme ikke på det der. Så skal jeg lige spørge den om noget en gang til. Charlie, skal jeg vise hvordan? Fuck. Hvordan fuck kan den det der? Nu skal jeg til at udvise, jeg kan få 10 jongleringer, altså. Glem. Ja, Charlie sagde, at jeg skulle tage 10 jongleringer. Jeg skal bare komme i gang. Okay, jeg fik 10, altså det. Hej, hvis I synes, det skal være mere af sådan nogle challenges her, så gerne give et like og abonner, så jeg bliver rigtig glad. Men, jeg skal lige spørge om den sidste ting. Lad os bare komme i gang. Charlie, har jeg swag? Fuck ham. Charlie, er jeg en kylling?